Inha pa vem auf Route I zum Rafa Sana und Jonas vor Lüttich und Lächer und den Handel am Bereinigungsschema. So, in dem kurzen Video will wir es nicht Menge der Bereiniger, aber dann ein paar in Bereinigungsschema. Patron aber chemisch Rechnerfunktionen pro mein Bereinigungsschema zum sehr sollen und Oit Bereinigungsschema hat drei Racker zum Post die Massen, Molarmassen und Stoffmengen. Men mere om de senere. Så de tre enheder, man skal bruge, er stofmængde, masse og molarmasse. Sammenhængen mellem de tre enheder er n er lige mod lille m divideret med stor m, hvor n står for stofmængden med målenheder mol. Lille m står for massen med enheden gram, og stort M står for molarmassen med 100 gram per mol. Så ud fra formlen kan man beregne massen ved at gange molarmassen med stofmassen. Som sagt er enheden for stofmængde mol, som er en værdi, der bliver brugt i det internationale enhedssystem eller i SI-systemet. Et mol svarer til 6,02 gange 10 i 23 formelenheder, og dette tal med enheden mol i minus 1 kaldes Avogadro konstant og er antallet af atomer eller molekyler i et mol af stof. Her har vi aluminium carbide og vands reaktion som et eksempel. Så vi har aluminium carbide reagerer med vand, og der bliver dannet metan og aluminium hydroxid. Den første vi skal gøre er at afstemme reaktionslinjen, og det betyder at antallet af alle stoffer skal være lig i begge sider. Så vi starter med aluminium på venstre side, og vi kan se at vi har 4 aluminiumer på venstre side, men vi har kun 1 aluminium på højre side. Så vi skriver ind 4 aluminium hydroxid, og den 4 betyder at den er 4 mol. Så her kan vi se at vi har 3 gange 4 mol 1, så skal der stå 12 vand i venstre side. Og så får vi 12 gange 2 mol print, som er 4,2 mol print. Så vi skal få 3 b meter for at få hydrogen til at være lige på begge sider. Efter at afstemme reaktionen vil jeg svare på den opgave, som er hvor meget gram metan bliver der dannet med 1,44 kg aluminium carbide. Så først laver jeg en beregningsskema, som er en tabel med tre rakker og en koloni for hvert stof. Og så derefter skal vi omregne kilogram til gram hvert gang det med 1000. Og så skriver jeg den for en massen under aluminium carbide. Og det næste vi skal gøre er at finde molarmassen for de fire stoffer. Så molarmassen, og så ved brug af periodisk system finder jeg molarmassen for aluminium carbide, som er 1,42,95 gram per mol. Men jeg runder den op og skriver 1,44 gram per mol, fordi det er nemmere. Og så gør det også for de andre stoffer, hvad jeg kigger på periodisk system. Det næste vi skal gøre er at finde stofmængden, eller N, ved brug af formlen, som er N lige med massen, divideret med molarmassen. Så hvis jeg dividerer 1440 med 144 gram per mol, får jeg N til at være 10 mol. Og fra reaktionen kan jeg se, at forholdet mellem aluminium carbide og vand er 1:12. Så hvis jeg har 10 mol aluminium carbide, skal jeg bruge 120 mol vand. Der bliver dannet 30 mol metan og 40 mol aluminium hydroxid. Og i opgaven skal vi finde, hvor meget gram metan bliver det dannet. Så fra det her formlen har vi at M eller massen findes hvert gang molarmassen med stofmængden. Så jeg ganger 30 med 16 og får 480 gram. Så hvis jeg bruger 1,44 kg aluminium carbide, bliver det der en 480 gram metan.
Und nun habe ich zwei paar Optionen. Mein Vater war was bereinigt, es gibt fertig, es gibt auch kein 100 Toll mehr Eten, auf Form oder Fies, so wie es ja kein 100 Toll mehr Eten, oder 2.800 Gramm, auf Vorgang oder Fies, gibt 3.800 hier ein bisschen was bereinigt, immer. Attack.